Hej og velkommen. I dag skal I lære, hvordan at man kan have et mellemled, som man knytter ud fra hver side. Det man gør, det er, at man finder en perle eller et mellemled, hvor man har mulighed for at montere noget snor i hver side. Det vi har gjort her, det er, at vi bruger en midtersnor, som er 0,8 mm. Vi trækker den så igennem det lille øje og ned omkring vores knyttebræt og binder en almindelig knude på den ene side, og det samme gør vi på den anden side. Det vil sige, at nu er vi klar til at knytte. Så tager du cirka 1 meter, det skal du bruge 2 stykker af, en til hver side, og binder en almindelig knude til en start. Sådan der, og binder den stramt helt op til mellemledet. Så knytter vi helt almindeligt ved at tage vores venstre side, lægger den over midtersnoren, tager vores højre snor og lægger over den venstre snor, nedefra og op igennem øjet og strammer til. Gør vi det samme på den anden side, tager din højre snor, lægger den over midtersnoren, lægger den venstre snor over højre snor og tager den op igennem løkken. Det er samme teknik, som du kan finde under knyttearmbånd. Det fortsætter man så med i hver side. Sådan der. Du kan se, at begynder det at se ud af noget. Nu vil vi ikke vise, hvordan du laver hele armbåndet, da du kan se knytteteknikken på vores anden vejledning. Men vi har jo det her knyttebræt, hvor vi har monteret nogle centimeter. Det vil sige, at hvis du måler dit håndled, så kan du regne ud, hvor langt du skal knytte på hver side af perlen. Det vil sige, at dit håndled er 17 cm, så skal du ligesom få tilpasset, at du har lige meget knyttestykke på hver side, og så skal du have en lukning, som jeg vil vise dig her. Det er samme princip, I kan se. Her har vi midterperlen, eller midtervedhænget. Så knytter du lige langt på hver side, tager det af dit knyttebræt, lægger de 2 snore, midtersnore, som du har her, over hinanden, tager et nyt stykke nylon og fortsætter faktisk på samme måde, som du gjorde, da du knyttede starten her. Man klipper så overskydende snor af og smelter med en lighter. Men som sagt, du kan se, hvordan du gør lukningen under vores knyttevejledning. God fornøjelse.